kæft, det er godt, det der. Dansk kultur, ja. Klassiker. Med Bundesliga-gang. Sidste grad, det var til Jada. Den er så fin, og den siger så meget om kærlighed. Det er så fedt, det vi har. Hold kæft, hvor har jeg danset til den. Så godt skrevet, det der. Så er man på floor. Så er man på floor. Ja. Altså, det er jo et fucking mesterværk. Født på floor, og vi er den. Hun er fabulous. Ja. Ice kommer ind med fed sko på.